Ja, det er. Ti. Klar på en udfordring. 10 søg mænd hurtigt. Sig det. Der er luk for en. Sats ned meget. Hvad er udfordringen? Hvad er udfordringen? 10 søg mænd, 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 10 søg mænd. Nej, det vil sige... Er det 10 søg mænd, skal sige, eller hvad? Ja, Otus. Er det, der kommer frem? Ja, 10 søg mænd. Eller bare mig, der er helt ude at skide. Skal jeg sige 10 søg mænd? Hurtigere, dude. Det er med, man siger... Med et eller andet, man siger tissemand. Jeg sagde tissemand lige før, gjorde jeg. Det er så plat, at det er sjovt. Det er så plat, at det er sjovt. Hold kæft, hvor jeg lader lidt. Godt nok. Kan jeg Hjalte, så kan vi få en Jørgen Let's par... Jeg på tus! Hit! Jeg ved bare ikke, hvem Jørgen Let er, altså. Hva? Jeg har faktisk ikke det, man er. Den anden tid end dengang. Der vil det skelne mellem stjerner og vandbærere. Jeg elsker is. Det gør jeg generelt. Også som dessert. Men også sådan en, man lige kan ryge til sig på en tankstation. Sådan en magnum. Jeg så noget mere. Jeg var tøs. Fest er forbi. Nu er det seriøst arbejde, det her sådan for. Ej, det er blevet lidt kedeligt dernede, det mener jeg. Festen er forbi, det er blevet seriøst arbejde. Kæft, det er kedeligt dernede nu. Og nej, jeg ved ikke, hvem Jørgen Lier der er. Jeg har ingen idé. Altså, ja, jeg også synes, jeg har det hernede, eller hvad? Nej, altså, jeg vil ikke sige, jeg har problemer med det, altså. Altså, jeg ved godt, det er ikke den største, og det er ikke noget, jeg er sådan keder det over. Jeg ved da også godt, ikke vil noget holde på noget, for altså, 2 sekunder, og så er det ude, altså. Sådan er det jo bare. Så, ja. Hvad er ude efter 2 sekunder? Det er bare sådan, det er jo. Du ved, altså, når man, er sammen med andre, og så du skal dem gøre, når man laver børn. Der er sådan 2 sekunder, så det, ja. Så kan ikke holde på det mere. Okay, jeg har tip. Hjalte, jeg har et tip. Nyttigt. Hvis du FX er sammen med en pige, der er meget tyk eller grim, så kan man holde længere end de 2 sekunder. Jeg har selv erfaring med det. Men problemet er bare med det, ikke? Altså, hvis ikke er min type pige, ikke? Så kan jeg jo ikke få en op, jo. Altså, så skal jeg flere gange hejses op, jo. Look for en, som nemmer det. Porno glad på ryggen. Jeg er glad for. Så kommer man bare ikke op og stå overhovedet. Holder på ryggen. Men det er faktisk meget smart, jo. Jeg overtøser, altså. Lidt hårdt sagt, men smart og nyttigt, faktisk.